Non-Western migrants had already been flooding into Europe for decades. Den sti der, det er den, de kommer ned fra begge år. Så kommer de op dernede, og så går de lige herop og over grusvandet. Og hvorhen så? Og så ned i sø. Jeg kan da bare gå med til, at de er dernede, end de er her i Misø. De skal være i Misø. Så går de jo herned i den sti der. Så svømmer de jo bare rundt her. Nej, de ødelægger for min buske, mit træ. Kan du så ikke bare rydde op? Jeg skal rydde op af dem. Det må de gøre dem, der har stået dem ud. Hvad synes du, man skal gøre så? Nu har du prøvet med hegn, kan man sige, ikke? Ja, det er helt aldrig en pind. Det er helt aldrig en dyt. Og nu er de jo blevet sat ud, og de formerer sig ret meget. Skyer. Det må man jo ikke. Nej, men så vil jeg ondt, jeg vil få dem væk. Send mig væk, send dem til København.